Oh shit. Hallo, skal vi alle sammen tage vores sygeste ting og hoppe ud på ham? Jamen, vi har jo også Golden Apples. Nu der har lige givet mig nogle af mine ting tilbage, og så går vi bare og tager på ham. Gør han? Accepter, når du har ventet et stykke tid. Han dræbte dem væk. Vi tager hævn nu. Også mig. Han kan ikke have alle tingene jo. Jeg kan ikke altid. Botman. Fang, accepter. Jeg er her. Yeah. Nå, er du her? Nej, vi skal ikke ud i krig. Ting, Darwin, han har også sine sygeste ting, okay? Det kan vi jo godt. Men så prøver vi også bare her. Vi prøver. Hallo, Se nu, Botman, film herover. Film med mig. Accepter. Punker. Nej, jeg kom til. Har du fået det hele? Prøv at se. Skal jeg gøre det igen, Botman? Sådan hop derud, sådan der. Bare lige hurtigt. Jeg har helt masse. Jeg har mega meget jern på mig lige nu. Bare læg det i en af chestene eller sådan noget. Nå, kan vi ikke brænde det eller sådan noget? Nå, jo, brænd det nedenunder. Okay. Nej, jeg har i gang med noget her. Nej, det ved jeg godt, det er kun en amluta. Hey, der ligger ting på jorden der. TPA. Accepter det. Lægger du så filmen ind på deres hjemmeside? Slå ham! Bare læg det på begge dele. Se! Prøv at se Janos, han ægger sgu også. Prøv at se ham. Bare læg dem alle sammen ud. De er færdige. Amluder. Prøv at se ham. De er så færdige, ja, de er. Godt det der. Bliv ved. Bliv ved, Janos. Det kan vi Bliv ved, godt det der, Janos. Du vil gerne bandes. Ja. Og så ham der, han fatter ikke, hvorfor Botman bare sådan står over ved ham. Amluder er